I dag skal vi snakke anlægstræning. Som I kan se på filmen, er det en ny byggeplads, vi skal ud på. Vi skal ud og lave en tilbygning. Når man kommer derud, så er det vigtigt for en murer at vide noget om murmål og murstensmoduler. Stenformater, vandrette mål, forbanter og fordømmende mål, som I før har arbejdet med og har set i bøger, og hvor vi ellers har undersøgt det, så kender I jo meget til. Derover har vi så også murstenen, altså en hel og en trekvart og en halv og en pætring og en mesterpætring. Også noget, som I har set før og arbejdet med før. Vi har også vores vandrette mål, altså vores 3 måltyper, som I også er bekendt med fra tidligere, og det er det, der hedder stenmål, pillemål og hulmål. Stenmål, det er der, hvor vi har murstenen og en fuge, altså en mursten og en fuge. Pillemålet, det er der, hvor vi har murstenen minus en fuge, og hulmålet, det er der, hvor vi har murstenen plus en ekstra fuge. Derudover er vi jo også nødt til at skal have lidt styr på noget med nogle forbanter, når man skal ud og lave sådan en tilbygning. Og jeg har lige fundet 2 forbanter frem her. I kan se altså murstensmønstre. Det ene, det hedder løberforband 1, og det andet, det hedder krydsforband. I det her tilfælde, der tager vi udgangspunkt i det, der hedder løberforband 1, fordi at det eksisterende hus på pladsen, på den byggeplads, hvor vi skal ud og arbejde, er opført i løberforband 1. Altså er vi låst på den måde. Der er også noget med nogle hjørner på sådan en tilbygning, og der bruger vi den, der hedder en 3/4 hjørneløsning i halvstensmur. Og det skal være i den forbandtype, der hedder løberforband 1. Jeg har stablet 4 skifter op med en løsning, altså en måde at gøre det på. Der er rigtig mange muligheder og løsninger, man kan bruge. Man skal bare sørge for, at man overholder reglerne i forhold til løberforband 1. Jeg har vist lidt her med, hvordan man kan gøre det. Altså, jeg har taget en tomstok og et båndmål, og så har jeg simpelthen gjort, altså hvad fylder 1 sten, og hvad fylder 2 sten, 3 sten, 4 sten og 5 sten. Og det kan I jo se, jeg har tallene ovenfor her. Jeg har valgt at tage udgangspunkt i 5 sten, jeg vil bruge som min udlægningssten, altså 120, 240, 360 og så videre fremad. Som I kan se her, så har jeg sat båndmålet helt ind til væggen, så har jeg målt 120 ud, som vist, lagt en sten, 240 ud, lægger en sten lige præcis til 240, og så sammen har jeg gjort det ved 360, 480. Simpelthen båndmål tomstok helt ind til væggen, 24 ud, 240 mm. Og derefter 120, 240 og 360. Derfra har jeg så lagt en hel sten, en halv sten og en 3/4 til, for at komme helt frem til hjørnet. Som I kan se, er det bare det øverste billede er bare set oppefra, hvordan jeg også er kommet frem til hjørnet. Så starter jeg op på den næste, altså på gavlen, og der lægger jeg igen en hel sten hen mod den 3/4, jeg lige har fået ud på hjørnet. 240 mm igen. Og så har jeg holdt mit båndmål fast på sådan en alternativ måde. Jeg har simpelthen bare sat et par sten ovenpå, lige til at holde båndmålet, så jeg kan lægge ud mod det næste hjørne. Og igen 200, altså 120, 240, 360 og så videre henad. Nu er jeg kommet frem til næste hjørne, og der får jeg en 3/4, der peger nedad. Og så hvis jeg skulle lægge nedad igen der, så vil jeg igen en hel sten først, 240. Derefter vil jeg lægge mit båndmål fast, eller få min makker eller kammerat til at holde ved det. Og så 120, 240,
63, 84, 600 og så videre nedad, og finde ud af, hvad vil jeg så få på det næste hjørne. Sådan vil jeg starte med at gøre det hele vejen rundt, for at se om det går op med mine moduler. Nu har jeg lige sådan for skægs skyld bare lige lagt stenene imellem for at kontrollere, og som I kan se er fugerne præcis lige store. Det er vigtigt, at man murer sin udlægsten ned præcis der, hvor man har lagt den, fordi det er jo den, der ligesom bestemmer. I kan også lægge mærke til, at mine hjørnesten, de peger hver sin vej. Altså den ene sted, der var jeg trekvarten, den peger ind over gavlen, og i den modsatte hjørne peger trekvarten ned ad langsiden. Det må den gerne. Det står i murbogen, så det er der ikke noget galt i. I kan se og finde mange flere oplysninger, enten ude på vores elektroniske murbog, eller også i bogen, som I får i hånden, og I kan finde det på side 94 og frem til side 97. Rigtig god arbejdslyst.